Det, der er noget virkelig, virkelig lort ved DFL, det er, at når du har levet DFL i ikke så lang tid, så vil du simpelthen have behov for en ny garderobe. Og det er træls. Det er super dyrt, og det, er, det kan godt være en, en, en stor udskrivning. Jeg ved, at der er nogen, der vælger at få syet deres tøj ind, og det er selvfølgelig også noget, man kan, men altså, når man går fire størrelser ned, så er man nok simpelthen nødt til at investere i noget nyt tøj på et eller andet tidspunkt. Den næste øh, bivirkning, negativ konsekvens af øh, DFL, det er, at øh, folk de kigger mærkeligt på en, når det er, at man øh, spiser kål. Vi er jo super glade for kål her i DFL, fordi vi er klar over, at det bidrager til vores sundhed. Der er også risiko for at blive sammenlignet med en kanin. Det har jeg i hvert fald hørt før. Du vil også miste kvalitetstid med dine børn. Fordi jeg skal sige dig om, altså om fredagen, hvor det er, at men normalt sidder og deler fredagslik med sine børn, så øh, mister du simpelthen lysten til det. Og det kan selvfølgelig øh, gå ud over det sociale med dine børn. Og du kan også komme ind i kategorien som at øh, være en dårlig mor. Og det er der jo ikke nogen, der ønsker os. Øh, så er der det her med al den her energi, du får. Det kan være virkelig virkelig ubehageligt at have så meget energi, at man slet ikke ved, hvor man skal gøre af den. På den anden side, så sover du også øh, som en sten om natten. Det vil sige, at alle de problemer, som du normalt vil få løst i tankerne om natten, dem får du ikke løst. Og det er selvfølgelig også rigtig, rigtig træls. Ja. Øhm, yeah. Der er også noget med dine venskaber. Den veninde, du har, som du plejer at spise kage med, det kan godt være, at hun bliver super træt af dig, fordi I ikke har det her kagespisning sammen, og I måske også mister muligheden for at overbevise hinanden om, at det er en super god idé at spise kage sammen flere gange om ugen. Så du mister også noget rygstøtte på den her måde. På den anden side, så kan det jo også være, at I udvikler stærkere venskab, når det er, at du ligesom fortæller din veninde om, øh, hvad fordel der er ved ikke at spise kage hele tiden. Men det kan jo, det er en risiko at løbe, det er klart. Øh, en anden ting er også, at du helt sikkert vil blive udstødt også ned på øh, medicinalindustrien. Du vil også være medvirkende til, at deres aktie den falder, og det vil gå ud over rigtig rigtig mange mennesker, så den skal du også virkelig tænke på. Det er den er heller ikke gratis. Det er det er vigtigt. Øhm, ja, økologisk smør og æg, det er det er rigtig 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 dyrt. Øhm, Økologisk smør koster i hvert fald på par kroner mere end øh, ikke økologisk smør. Så det bliver rigtig, rigtig dyrt for dig at leve i det På den anden side, så kan man jo sige, at du sparer en masse penge på det her skraldemad, som du normalt vil putte i øh, indkøbsvognen nu, hvor det er, at du køber mad af, af god kvalitet og fylder din krop op med næring, så har du heller ikke behov for alt det her øh, skrammel og fyldt i din, i din krop. Men det er klart, økologiske æg. ikke... Også de æg, hvor dyrene de har det bedre. Det er selvfølgelig meget, meget dyrere, og det er smør også. Du risikerer også, at din mand han bliver super og jaloux. Fordi når det nu er, at du tager ansvar for dig selv og dit udseende, og taber det rigtig meget, og får pænere hud og pænere hår og får en helt anden udstråling og hviler i dig selv på en helt anden måde, så er der jo selvfølgelig risiko for, at han bliver jaloux. Og det vil vi jo selvfølgelig ikke udsætte ham for. Det kan jo give nogle små kontroverser i jeres forhold, og det duer jo ikke. Jo, så bliver det også super dyrt i frisør, fordi dit hår det vil vokse, meget, meget hurtigere. Ja. så det er jo selvfølgelig også noget at skal tage med, at, man måske ofte også skal til frisør. Man kunne selvfølgelig også bare måske ændre forsyre, hvis det nu er. Så det korte og lange er, det er, at jeg vil ikke anbefale DFL til nogen. DFL er noget lort.